Her er en lille repetitionsvideo omkring skibslys, dagsignaler og lydsignaler. Skibet skal være udstyret med sidelys, et rødt i bagbordsside og et grønt i styrbordsside. Sidelysene de skal kunne ses fra ret forude, og så skal de kunne ses til 22,5 grad akten for tværs, sådan så de danner en bue på 112,5 grad. Det kan også være et agterlys, og agterlyset det skal lyse hvidt i en vinkel fra 22,5 grad akten for tværs, akten om skibet til 22,5 grad akten for tværs på den anden side, i alt 135 grader. Og endelig så er der også noget, der hedder toplys. Toplys de lyser hvide, og de lyser i en vinkel af en bue på 225 grader, som starter 22,5 grad akten for tværs på den ene side, og så slutter den 22,5 grad akten for tværs på den anden side. Er der tale om et fartøj, som slæber, så skal der ud over agterlyset også være et slæbelys. Det har samme karakteristika, men farven er i stedet for hvid, så er den gul, og det vil sige slæbelyset, som sidder ovenover agterlyset, det lyser også fra 22,5 grad akten for tværs bagom båden, og så til 22,5 grad akten for tværs på den anden side. Så har vi nogle forskellige kendingslys, speciallys, som fortæller lidt om, hvad det er for et fartøj, vi har med at gøre. Kendingslys de kan ses 360 grader hele horisonten rundt og findes i både rød, i grøn og i hvid. Et skib det skal føre sin lys fra solnedgang til solopgang, samt når man sejler i nedsat sigtbarhed. Dagsignaler de skal vises fra solopgang og til solnedgang. Vi tager udgangspunkt i et maskindrevet skib, som ligesom er vores basisskib. Et maskindrevet skib det skal vise sin sidelys, agterlys og toplys, lige så snart det er let, det vil sige, at det ikke ligger for anker, er fortøjet til land eller er gået på grund. Antallet af toplys det afhænger af skibets længde. Hvis det er under 50 meter, kan det nøjes med at vise et toplys, men er det over 50 meter eller 50 meter derover, så skal det vise 2 toplys. Et maskindrevet skib det viser ikke noget dagsignal. Når skibet gør fart igennem vandet, så skal det som signal i nedsat sigtbarhed give en lang tone hver andet minut. Når det ligger stille og ikke gør fart igennem vandet, så skal det give 2 lange toner med 1 minuts interval. Et sejlskib, der er let, det skal vise sin sidelys og sit agterlys. Hvis skibet er under 20 meter langt, så kan det vise lysene i det, der hedder en sammensat lanterne, typisk på toppen af masten. Et sejlskib kan også vælge at lave det, eller vise det, der hedder frivillig rødt over grønt. Det skal dog stadigvæk vise sin sidelys, og her kan man ikke bruge en sammensat lanterne. Et sejlskib, som går for motor, det skal om natten føre en motorlanterne, og motorlanternen har samme lyskarakteristika som toplys, det vil sige fra 22,5 grad akten for tværs,
frem over båden, og så til 22,5 grader agten for tværs på den anden side. Et sejlførende skib, som går for motor om dagen, det skal vise en trekant, som har toppen pegende nedad, ned mod motoren. Togsignal for et sejlskib hver andet minut, det er 1 lang og 2 korte. Fiskeskib. Det kan være et fiskeskib, som fisker med andet end trawl, eller det kan være et fiskeskib, som fisker med trawl. Et fiskeskib, som fisker med andet end trawl, skal vise et rødt over hvidt, som kan ses 360 grader hele horisonten rundt. En fiskebåd, der fisker med trawl, det skal vise en grøn over en hvid, som også kan ses 360 grader hele vejen rundt. Derudover så skal både fiskeskibet uden trawl og det med trawl, det skal vise sidelys og agterlys, når skibet gør fart igennem vandet. Det vil sige, ligger det stille uden at gøre fart igennem vandet, ja, så slukker de sidelys og agterlys. Et fiskeskib, som fisker med andet end trawl, skal, hvis fiskeredskaberne strækker sig mere end 150 meter ud til en af siderne, så skal den på den pågældende side vise om natten et hvidt lys, der kan ses 360 grader hele horisonten rundt, og om dagen en trekant, hvor en af spidserne på trekanten peger opad. Som dagsignal, der fører både trawleren og det almindelige fiskeskib 2 trekanter, som har spidsen imod hinanden. Et fiskeskib har et togsignal, som er 1 lang tone og 2 korte toner. Skib, som er begrænset i sin evne til at manøvrere, det viser som natsignal en rød, en hvid og en rød i den rækkefølge, og de skal kunne ses 360 grader hele horisonten rundt. Det skal vise sidelys, agterlys og toplys, når skibet gør fart igennem vandet. Det vil sige, ligger det stille uden at gøre fart igennem vandet, så skal disse lys slukkes, så er det kun kendelyset, altså de 3 rød, hvid og rød, som er tændt. Det tilsvarende dagsignal, det er en sort kugle, en diamant og en sort kugle. Togsignal hver andet minut, en lang og 2 korte. Et skib, som ikke er under kommando, det fører kendelys, som er 2 røde lige over hinanden, og som kan ses 360 grader hele horisonten rundt. Et skib, der ikke er under kommando, det viser sidelys og agterlys, når skibet gør fart igennem vandet. Vær opmærksom på, at et skib ikke er under kommando, det viser ikke toplys. Dagsignalet, det er 2 kugler, som kan ses hele horisonten rundt, og togsignal hver andet minut, det er 1 lang og 2 korte. De 3 skibskategorier, vi har snakket om her senest, det er fiskeskib, det er begrænset i manøvreevne, og det er ikke under kommando. Tager man forbogstaverne, så er det jo F, B og I, og derfor kalder vi de her 3 kategorier for FBI-skibe. Fælles for de her skibe, det er, at de slukker deres navigationslys, altså deres sidelys, i det og agterlys også i øvrigt, når de ligger stille, uden at gøre fart igennem vandet. Det er de eneste 3 kategorier, som gør det. Et skib, der er hæmmet af sin dybgang, det viser kendelys, som er 3 røde, placeret lige over hinanden. Og det viser sidelys, agterlys og toplys, når skibet er let. Det er altså uanset, om det gør fart igennem vandet, eller det ligger stille. Som dagsignal, der fører den en cylinder, der hvor den bedst kan ses. Togsignal hver andet minut, en lang og 2 korte. Så kommer vi til en ankerlægger. Og en ankerlægger, den skal vise de her kendelys, som er hvidt og ses 360 grader
hele horisonten rundt. Hvis skibet fører mere end et ankerlys, så skal det forreste være højere end det, der er placeret agter i båden. I øvrigt så vil hverken fiskeskibe eller uddybningsfartøj, de vil ikke vise ankerlys, heller ikke selvom de ligger for anker. Er skibet under 50 meter, så skal man vise et ankerlys. Er skibet mellem 50 og 100 meter, så skal man vise 2 ankerlys. Og er skibet over 100 meter, så skal man foruden de 2 ankerlys også vise arbejdslys på dækket. Togsignal, som skal afsendes hvert minut, når skibet er under 100 meter, så er det hurtig ringning med klokken i 5 sekunder. Og er det over 100 meter, så er det hurtig ringning med klokken i 5 sekunder, efterfulgt af hurtige slag på gongongen, ligeledes i 5 sekunder. Et skib, der er gået på grund, det skal vise samme kendingslys som en, der ikke er under kommando, det vil sige de 2 røde lys, som er placeret over hinanden. Derudover skal det vise ankerlys, og er skibet under 50 meter, så kan det nøjes med at vise et ankerlys. Er det over 50 meter, så skal det vise 2 ankerlys, hvor det agter ankerlys er lavere placeret end det forreste. Togsignaler, som det skal afgive for hvert minut, det er 3 slag med klokken, 5 sekunders hurtig ringning med klokken og 3 slag med klokken, hvis skibet er under 100 meter. Er skibet over 100 meter, så skal vi igen lave 3 slag med klokken, 5 sekunders hurtig ringning, 3 slag med klokken, efterfulgt af 5 sekunders hurtig ringning på gongongen. Et uddybningsfartøj skal vise kendelys som fartøj ikke under kommando. Det er det røde, det hvide og det røde. Derudover så skal det vise, hvilken side af fartøjet man sikkert kan passere det, og det er de grønne, 2 grønne lys. Der hvor man ikke kan passere det, skal det vise 2 røde lys. Derudover så skal det vise sidelys, toplys og agterlys, når det gør fart igennem vandet. Togsignal, en lang og 2 korte, og det skal det gøre med maksimum 2 minutters mellemrum. Og ligger det for anker, efterfulgt af 6 enkeltslag på klokken, hvis det er sådan, så skibet skal passeres som et rødt sømærke, eller 6 dobbeltslag på klokken, hvis skibet skal passeres som et grønt sømærke. De tilsvarende dagsignaler, det er for skib, som er begrænset i sin evne til at manøvrere, der hvor den side man ikke skal passere skibet på, og endelig 2 diamanter, der hvor man kan passere skibet. Skibslys og signaler for slæbebåd, hvis afstanden fra den slæbende båd til agten af det, der bliver slæbt, er mere end 200 meter, så skal der på både slæbbåden og på den båd, der slæbes, eller det, der slæbes, placeres en diamant. Det er dagsignalet. De tilsvarende lys om aftenen, der skal være 3 hvide toplys, placeret lige over hinanden. Hvis slæbebåden er mere end 50 meter, så skal der være yderligere et toplys, som er placeret højere og agteren om de 3 første. Så skal der være sidelys på både slæbebåden og det, der slæbes. Der skal være agterlys, også på slæbebåden og det, der slæbes. Og der skal selvfølgelig være et slæbelys på slæbebåden. Hvis slæbet er under 200 meter, så skal der ikke vises nogen dagsignaler, men der skal stadigvæk vises 2 toplys, placeret lige over hinanden, og der skal være et sidelys på både slæbebåden og det, der slæbes, og agterlys på de 2, plus der skal være et slæbelys på slæbebåden. Er slæbebåden mere end 50 meter, så skal der selvfølgelig stadigvæk være et ekstra toplys, som er placeret agten om de her forreste slæbelys. Togsignaler,
For slæbebåden, afgivet med maksimum 2 minutters mellemrum, er en lang og 2 korte. Den båd, der slæbes, skal umiddelbart derefter give et signal, der hedder en lang og 3 korte. Bemærk toplysene, der forsvinder her, når vi kommer forbi 22,5 grader akten for tværs, og vi kan se agterlys og slæbelys. Et skib, der er beskæftiget med minerydning, der skal vi holde en sikkerhedsafstand på minimum 1000 meter. Minerydderen den skal føre lys, som var den almindelige maskindrevet fartøj. Derudover så skal den, når den er beskæftiget med minerydning, føre 3 grønne lys, som kan ses 360 grader hele horisonten rundt. Det skal være vinkelret på bådens diametralplan, og det skal danne en trekant, en ligesidet trekant. Om dagen der fører den de tilsvarende steder 3 sorte kugler. En minerydder den skal vise toplys, sidelys og agterlys, når den er let, præcis som et maskindrevet fartøj. Togsignal, når den gør fart igennem vandet med maks 2 minutters mellemrum, en lang tone, og ligger den stille uden at gøre fart igennem vandet, så skal den give 2 lange toner hvert minut. Et skib, som er beskæftiget med lodsarbejde, skal føre de normale lys som for et maskindrevet skib, det vil sige, så længe det er let, så skal det vise sidelys og agterlys, og når det er beskæftiget med lodstjeneste, så skal det vise kendelys, som er et hvidt over et rødt, som kan ses 360 grader hele horisonten rundt. Tilsvarende dagsignal er flaget signalflade H. Togsignal, hvis skibet gør fart igennem vandet, er en lang tone, og hvis det ligger stille uden at gøre fart igennem vandet, så er det 2 lange toner hvert minut. Derudover kan den, når den udfører aktiv lodstjeneste, efter behov give 4 korte toner. Et dykkerskib, som har dykkere i vandet, det viser et signalflag A, og om mørke, så kan den enten føre det her flag med lys på, eller den kan føre signalet begrænset i evne til at manøvrere. Togsignal for hver andet minut, en lang og 2 korte. Regler for, hvordan skib skal vige for hinanden. Så ved vi, at det maskindrevet fartøj skal vige for alle andre både. Et sejlskib skal vige for alt andet end et maskindrevet fartøj. Et fiskeskib skal vige for en, der ikke er under kommando, eller en, der er begrænset i sin evne til at manøvrere. Et maskindrevet fartøj, et sejlskib og et fiskeskib, det må ikke vanskeliggøre sikker passage for et skib, som er hæmmet af sin dybgang. Så kommer vi til nogle manøvrer og advarselssignaler, og hvis man skal mod styrbord, så tilkendegiver man det med en kort tone. Skal man til bagbord, så tilkendegiver man det med 2 korte toner. Hvis man vælger at slå bak på maskinen, viser man det ved at lave 3 korte toner. Og hvis man er usikker på, hvad en anden båd er i gang med, eller om den pågældende båd gør nok for at undgå, at man støder sammen, så giver man advarselssignalet, som er 5 korte toner. Af andre manøvrer og advarselssignaler, som gælder i snævert løb, kan man, hvis man som indhentende skib ønsker at overhale styrbord om den foransejlende, så kan man angive det ved at give 2 lange og en enkelt kort. Hvis man ønsker at overhale om bagbord
på et forangående skib, så kan man give 2 lange og 2 korte. Hvis det overhalende skib det samtykker til overhalingen, så skal det svare med at give en lang, en kort, en lang og en kort. Hvis ikke det samtykker til overhaling, så giver man samme signal som advarselssignalet. Det er de 5 korte trut. Hvis man sejler i snævert løb, og man ankommer til en drej eller en krumning, hvor man har dårlige oversigtsforhold, så skal man angive det ved en lang tone. Det var lidt repetition i skibslys, dagsignaler og skibets lydsignaler. God fornøjelse.